Hej, velkommen til Asfalt første DMA. Jeg hedder Lasse, og jeg er 13 år gammel. Hej, jeg hedder Anders, og jeg er 13 år. Hej, jeg hedder William. Jeg er 12 år. Hej, jeg hedder Marius, og jeg er 14 år gammel. Velkommen til vores første DMA. Woo! Mit idol, det er nok Jesse Alba, fordi at han er virkelig en dope skater. Jeg kan godt lide hans stil og sådan noget. Det jeg føler, når jeg skater, det er, at det kilder alle de rigtige steder. Det jeg føler, når jeg skater, det er en stor glæde. Det jeg føler, når jeg skater, det er frihed. Det jeg føler, når jeg skater, det er en stor drøm. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor jeg synes... Ja! Poetisk, Anders! Hej, jeg kører på 707 skateboard, Thunder Trucks og Spitfire hjul og Wedge kugleløjer og Mob Grip. Jeg er blevet spurgt, hvad min mest brugte sætning det er, og jeg tror, det er husk at se asfalt 18.15 hver dag, sådan på DR Ultra. Wow!